Velkommen til dagens afsnit af Kender du Østjylland? I dag er vi taget til Aarhus, Smilets by. Men ved aarhusianerne overhovedet, hvorfor det hedder Smilets by? Det skal vi finde ud af. Vi vil gerne høre, hvorfor du tror, at Aarhus hedder Smilets by. Det er da fordi alle folk, de er så glade. Tæt på natur og vand måske. Ja. Ja, god stemning her. Dejligt musikliv og sådan. Maybe there's a lot of happy people. Yeah. Jamen, jeg tror, det er fordi, at folk er meget glade, jo. Så længe vi er tæt og kan smile. Der er en eller anden historie bag det, men jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvad det er. Ja, yeah, bud er der nok af, men endnu ingen har ramt, hvad historien fortæller os. Den mest kendte fortælling er muligvis den om natfærgerne, der i gamle dage sejlede hele vejen fra København, og da de nåede til Aarhus, der stod solen op, og byen den smilte tilbage til kaptajnen. Men så var der også den om Frederik den 9., som stod på Amalienborg og efterspurgte smilene hos danskerne, og den greb Aarhus Turistforeningen, som sagde, at her i Aarhus, der finder vi smilene. Og så er der den lidt kedelige om, at Turistforeningen havde brug for et nyt slogan, og hvad var bedre end kom til Smilets by. Så det har altså ikke noget at gøre med, at man smiler mere i Aarhus, end man gør alle andre steder i Danmark, selvom det er det, de fleste går og tror. Følg med næste uge, når vi tager til Skanderborg. I Skanderborg smiler vi også.